Ah, så gjorde jeg det igen. Anden gang i den her uge. Ja. Den er også poppet af. Ja. Og der sidder også noget sort bag. Men prøv lige at tage kig. Ja. Og der er hul, og der fiser luft ind. Det er derfor, jeg har bamser op af, så jeg ikke får kulde ind i min. Men det er endnu koldere på den anden væg. Så, ja. Men ja. Altså. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det er plastik. Jeg tror ikke engang, det er træ. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, det er sådan noget, de laver lister i nu. Det er ikke træ i hvert fald. Nej, men de håndværkere, der har været her og tømmer, de har grint af det. Og sagt, hold kæft, hvorfor kom du ikke til os? Og det bestemmer jeg jo ikke. Nej, men det er også. Men nu kommer der kar. Det er jo heldigt, at resultatet er blevet sådan her, men. Nu kommer der vand i, for der er hul hele vejen ind i. Shit. Det anden gang, jeg har gjort det, og der kommer, så får jeg vand ud resten af ugen. Nå, så pipler det med vand ud af det der sted. Så det var ikke så smart. Ja, det burde jo ikke ske. Men du kan jo også se, der er mellemrum der, hvis du kigger. Ja, det kan jeg godt se. Så når jeg spilder vand, og jeg altså ikke nogle gange rammer jeg så forkert. Ja, altså selvfølgelig så vil jeg jo sige, at det bedste det ville være, at der ikke blev spildt vand i vindueskarmen, ikke? Jo, men jeg kan godt se, når uheldet er ude, så. Jeg har også et barn med ADHD og autisme, så er det sådan lidt svært at sige, at skal jeg så lade være med at have planter, skal jeg lade være med at have alting? Nej, fordi selvfølgelig skal jeg jo stadig ikke have det, men det der med, at pibler vand ud, det er bare en følge af, at der ryger vand i vindueskarmen. Jo, det er jo det, der ikke skal, som jeg får at vide, for jeg har spurgt, er det normalt, at det skal kunne det, at der skal pible vand ud? Jeg havde kaffe i 14, ikke kaffe, jeg kalder det kaffe, for det ligner kaffe. Nå, vand, ja. Fra jorden. Det piblede ud i 14 dage. Det er også pisse irriterende, ikke? Men, det er ulækkert. Jeg ved ikke. Ja. Jeg har også haft borebiler her. Altså, det er simpelthen så ulækkert. Og i starten sagde både Thomas og Martin, at det ikke var borebiler, indtil tømmeren kom og sagde, at det var borebiler. Ja, det. Jeg kaldte det bare træbiler, for jeg vidste ikke, hvad det hed. Ja, biler, men det derfor har jeg svært ved at stole på SSG. Nu skal jeg bare bede ham om at gøre det. Jeg kan godt forstå din tvivl, men. Jamen, når Thomas for eksempel siger, at det er min datters seng, der har lavet riserne på gulvet, og det er Thomas, det er SSG, så kommer der en tømmer, som er ret flink, og siger, nej, det der, det er borebiler. En seng kan ikke lave sådan noget. Og kigger ned og siger, og tager billeder, og så siger, det er borebiler. Nå, så kan jeg ikke udtale meget om. Men, kom væk derfra. Vi ser dig i gang her med det samme. Jeg kommer i gang med det samme. Der kommer tømmer her lige så langt, der kommer. Er på vej. Der er jo nogle dage, jeg ikke er hjemme. Så skal jeg bare. Så må du sgu. Men jeg har jo kopieret mine nøgler. Det ved, jo, fordi alle mine nøgler er farvede, fordi jeg har, som sagt, ADHD og autisme. Så for at de kan finde ud af, at hvad der er hvad, så fik I den her. Det er den eneste, der ikke er farvet, ikke? Så har jeg altid lilla af nøgler. Det plejer nu godt nok at være blå. Og så har jeg til. Dem har I jo ikke fået til kælderen og posten, vel? Nej. Så fik jeg 2 splinter nye nøgler. Det har jeg så også billede af. Og det undrer mig jo meget, for det er dem, der lå i de der kasser. Boksen, det er dig, der gav mig dem. Kan du huske det? Ja, det kan gå. Og jeg sagde, hvad fanden? Hvorfor har jeg fået 2 sølvfarvede nøgler? Ja, det var det første, jeg sagde til dig. Det er fordi, det er sådan ret almindeligt, at vi giver folk 2 sølvfarvede nøgler. Ja, men jeg har jo ligesom lavet dem om, så man kan se forskel. For min barn, det bliver hisig, og så kan de gå amok. Så jeg er nødt til at farve den. Men hvis du er væk i nogle dage, så må du sgu lade nøglen ligge. Jamen, jeg har ikke. Jamen, I tog jo min ekstra nøgle. Jamen, jeg har sgu ikke din ekstra nøgle. Der er nogen, der har dem. Ja, men jeg har dem altså den, og jeg ved, den er blå, den øverste, og den øverste lilla. Christina! Jeg tror, jeg skal have dine nøgler. Ja, det ved jeg jo, der er meget godt. Sorry. Jeg ved godt, du ikke kan lide det, men jeg ved det godt. Vi er sådan noget, jeg. Men er det rigtigt, vi altid har haft farvenøgler, Christina? Det er mine. Ja. Okay. Ja. Se, der, blå, det er det, jeg siger. Blå og lilla, altid. Godt. Vi låner dem her. Og den her, jeg har fået af jer. Ja, godt. Jeg vil gerne have mine gamle nøgler tilbage. Jeg ved ikke, hvem der har dem. Jeg ved ingenting om mange nøgler. Nej, det. Ja. At det er jo nødt til at være. Ellers må far. Jeg må ringe til far bagefter, fordi. Hvad sagde han ikke skulle hisse op, mand? Idiot. Ja, det gør det. Godt. Vi er i Vi er smuttet ned, og så får vi fat i tømmer.
og så kommer vi igen. Så hurtigt som han kommer. Er der ham, Mikkel? Han er en høj, ung, flot fyr, kan jeg sige. Nå, i sin der bedste er en alder. Sød... Åh, det er mig, der har låst dig ind. Undskyld. Jeg kan sgu ikke nogen far, der låser mig ud. Jamen, vi ses, Søren. Du bliver bare her. Men hvad for en Søren er det, der er blevet fyret? Jeg bliver meget forvirret. Der er ikke nogen, der er blevet fyret. Det har jeg lige fået at vide af KAB, at en Søren og en Martin er blevet fyret. Nej, de er ikke blevet fyret. De har sagt op og fået andet arbejde. Ja, men hvad for en af Sørenerne er det? Snare eller Rygaard? Rygaard har fået Rygaard. Andet arbejde. Martin har fået andet arbejde. Ja. Så der er ikke nogen, der er blevet fyret. Nu ved jeg jo godt, hvad der er sket, ikke? Nu spændende, du har hørt det fra. Jeg ved også, at min vedligeholdelseskonsulent er Martin. Eller så? Ja, der er lidt brugt, undskyld, jeg skal. Men du har også malere på, ikke? Ja, altså, det der var. Jo, jeg måtte betale for min egen maler, for at skibsvineri SSG har lavet, og så var det... nej, fordi der var næsten ikke noget, selvom jeg aldrig har brugt det, så var der næsten ikke noget i, så jeg måtte betale for min egen lomme. Og resten har SSG lavet, det vil sige, ikke alt det, der er lilla, og alt det, der er karme og loft, der er maleren lavet. Og malerne var så flinke at lave karme og loft gratis. Ja. Nå, vi kommer op igen. Ja. Du skal holde styr. Så går jeg helt amok, og så tager jeg dine nøgler. Hvad? Jeg tager dine nøgler, og det gør jeg på mig. Ja, Rune. Hvis det kommer til den anden, så kommer de jo ikke tilbage med dig der. Ja, jeg er lige nødt til ja, Stine, rolig. Nu har jeg. Sådan. Han truede far. Det hørte jeg. Er han dum? Er han virkelig dum? Christine, jeg er her, og jeg køber nye, altså, de må... Christine, ja, den tager de ikke. Jeg har optaget hele lortet, Christine, okay? Det er den hvad? Hvad dato er det i dag? Okay, det er den... jeg kan ikke se det. Jo, her. Så, nej, jeg skal kunne bevise det for helvede. Her, 15. december. Det vil sige, at det ikke var den 17. i går. Okay. 15. december, og ja, I hørte, jeg fik sludder for en sladder. De har tænkt sig at smårette. Ja. Jeg ringer nu til... ja, så er jeg nødt til at vende telefonen om, så det gør jeg lige. Det vil sige, at jeg skal sætte den her på ikke-flytilstand. Så er jeg nødt til at holde øje med de der. Så det har de tænkt sig at reparere på en dag. Okay. Jamen, det bliver John da glad for at høre. Diktafon. Vi fik det optaget det meste, undtagen det, der blev afbrudt af alarmen, desværre. Men når jeg ikke kan stole på andres alarmer, så er jeg nødt til at bruge min egen alarm. Det er sådan, det er. Okay. Så stopper vi.